Kom nu! Kom så, Kasper! Er det ikke koldt? Ja, det her det er så en gigantisk vandpyt i Sengeløs. Efter et meget stort regnvejr. Og Kasper er ude at bade. Ja. Der har han så sit mundlige bad. Jeg griner, hvis du begynder at svømme. Værsgo! Kom du tilbage, Kasper? Kasper! Du vil godt, jeg smider det på nettet? Jeg viser det til hele skolen. Jeg viser det til hele skolen. Ja, skat. Jeg kan ikke holde den, jeg har noget i hånden. Fuck, det var forkert. Nå, kom nu! Pas nu på! Du er sindssyg! Nu filmer lige resten af... Det giver god mening. Jeg filmer lige sø. Jeg filmer lige... Ryk dig lige, skat. Så skal man til at filme dig med. Wow. Er du okay, skat? Ja. Jeg er bare ikke. Hvorfor ser du så rød ud på den her video? Det her, det er så oversvømmelsen i Sengeløse. Du kan svømme. Ja, det kan du rent faktisk. Og den her knæk, den er lige derude. Prøv at kigge på en krop. Den er rød og gylden. Ja. Nå. For nice. Nu skal vi se, om